Kommenterer for Schweizisk TV. Svær den der? Jeg tror det. Ja, det gjorde den. Det er godt nok slaget. Prøv lige at se her i vinkel, han på for den der. Han er over på den anden side. Og den sidder der også. Så er det pludselig Federer, der redder sig ud af problemerne med en god serv. 209 km/t får han denne her fyret af med en af hans hårdeste. Nu er vi nærmer os 3 timer spil. Den bedste duel, han har spillet i den her kamp, Federer. Hvordan når han den der? Det var surrealistisk godt, det her. Af begge spillere i øvrigt. Fantastisk, han kan holde den der inden Del Potro. Han spiller den jo så klogt, og han når den der helt derovre fra. Og så får Federer, altså jeg ser Del Potro klapper sportsligt af modstanderen her. Det er dog fantastisk tennis, de spiller, de to. Og de har været på banen i næsten 3 timer. Det har skiftet den 3 timer. Verdensklasse tennis er vi vidne til. Ja. Verdensklasse flugtning.